Hej Peter, her er en forklaring til, hvordan det her workflow med Revit, Sigma, MS Project og Navisworks, hvordan det fungerer og hvad det er for nogle elementer, som ligger i den her template. Du skal huske at se det her som en projektmodel til, hvordan man kan arbejde med tingene. Men her der kan du se, at jeg har lavet et view, hvor de fleste af elementerne i Revit-templaten de ligger. Og den måde, det fungerer på, det er, at i mappen her, der er der en Sigma-template, hvor der er nogle indstillinger, og der er et projektbibliotek, og der er en template. Projektbiblioteket, det er der, hvor jeg opbevarer al den viden omkring, hvad det er for nogle elementer, som jeg arbejder med, rent kalkulationsmæssigt og prismæssigt. Og templaten, det er den template, eller den struktur, som objekterne og mængderne vil blive sorteret i, når jeg eksporterer fra Sigma. Så lad os starte over i Revit. Og det første, jeg gør, det er, at jeg har også inkluderet en lille tekstfil med links til de seneste opdaterede Sigma add-ins. Så det første, jeg gør, det er at installere dem. Går jeg op i add-in, og så kan I tage jeres Sigma plugin og trække med herned. Alle elementerne er i princippet prækodet, så hvis du trykker på den her, eller vælger et objekt i modellen, og trykker Element Properties, så vil du se, at når jeg går over Type Parameters, så arbejder vi med det, der hedder Sigma Link. Og det er den, altså den DBK-kode, eller sorteringskode, som vi bruger til at sortere med. I princippet kunne I bruge en hvilken som helst anden kode, og vi regner med at opdatere til CCS og OmniClass i den kommende periode. Det skal I selvfølgelig nok få adgang til. Men hvis I trykker på den her kode, så kan I se, hvordan det er bundet op. Det er simpelthen bundet op, sådan så at den her kan kigge ned i jeres projektbibliotek, og der har jeg allerede mappet over, at det er den her, det her dæk. Og den måde, der så mapper imellem, det er, at det, der hedder nummer i Sigma-feltet, det ryger over til den, der hedder Identity Data Sigma Link over i Revit. Så der kan du se, at vi trækker alt dataen fra Sigma og over til Revit, det vil sige, at vi har konsistent. Vi ved, at den kodning, vi arbejder med her i Revit, den er korrekt. Så der er kun et sted, hvor man opdaterer alle informationerne, og det er i projektbiblioteket i Sigma. Klikker vi OK. Så siger vi Export til Sigma. Og her går vi Configuration og Configuration File. Og så browser vi frem til, hvor nu I har gemt jeres settings, og i det her tilfælde for mig, der ligger den her nede under Navisworks, og så går jeg under Sigma, og vælger den, der hedder indstillinger. Okay. Så jeg load configuration file, siger ja, og så sætter den det hele op for dig. Går vi over i export igen, og så kigger på, jamen hvad er det for nogle elementer, der bliver eksporteret. Det kan du tjekke ind fra det her interface, og også se, om der er nogle ting. Nogle gange kan du opleve, at hvis der er uoverensstemmelse mellem den måde, som den unit, der ligger her, og den unit, der er i projektbiblioteket, så kan der opstå problemer. Men her ligger alle de elementer, der er i projektet, og du kan se, at de er preloadet. Hernede under Tools, der ligger der et fint lille værktøj, der hedder Verify, som du kan bruge til at finde ting, som ikke er, har den rigtige kodning osv. Det fungerer ret smart. Men som default, så burde det være sat op det hele. Men det er klart, at efterhånden som I ændrer i det, så er det det her interface, du går ind i og tjekker, at alting det ligesom kommer med. Og herindefra kan vi selvfølgelig også gå ind og kigge ned i biblioteket. Så skal vi vælge, hvad skal vores nye fil hedde. Da vi ikke har lavet en, så vælger jeg, at den skal ligge. Vi går lige en op, og så laver vi en ny mappe her, der hedder eksempel. Således. Der. Det er eksempel klikker på, så vi bare åben. Og så vi kan jeg lige gå ind og så sige, hvad skal filen hedde? Den skal hedde Peter. Og det vil så blive navnet home. Og så skal den hedde Sig. Sådan der. Så vil, når du eksporterer, så vil den oprette et nyt projekt, hvor den vil
baserer sig på den her template, som jeg peger frem til nu. Jeres Sigma template. Nu er det under Navisworks, der her er lige lagt den, og ligger selvfølgelig under template, og vælger template-filen. Og en ting er også lige vigtigt at sikre sig, det er herinde, at de elementer, I vil have eksporteret, at de ligesom er hakket af. Så lige gå ind og tjekke, at jeres ting er hakket af herinde. Og så gør jeg bare sådan her, ceiling, floors, så videre. Det er noget, I er nødt til at gøre, men det er også en måde at styre på, hvad det er for nogle ting, som bliver eksporteret over. Sådan der. Nu vil alle de ting, der ligger i de her kategorier, blive eksporteret over. Så det er OK. Og I kan selvfølgelig gå ind og save configuration file to file, så vil den bruge de samme settings næste gang. Sig OK. Og så trykker jeg egentlig bare OK. Og så sutter den det hele over i Sigma og sorterer den derovre i templaten, som dukker op lige om et øjeblik. Og vupti, så er alting sorteret i den struktur, vi har lavet her, som kører efter DVK-systemet, men se det her over som selve sorteringen af det. Det vi bruger til at, hvad det hedder, at sætte de forskellige rapporter og den måde at sortere dataen, der bruger vi indsigtsmodulet. Men nu går ned under vægge, så vil I se, at vupti, vi har simpelthen fået eksporteret alle de her vægge, og vi har alle dataene med over fra Revit. Så det eneste, vi sådan set skal gøre nu, det er, at vi skal opdatere fra vores bibliotek, gå op under bibliotek, opdatere fra bibliotek, fra projektbiblioteket, og det eneste, vi vil beholde her, det er, at vi vil beholde mængden fra Revit, men vi vil have alle informationen fra projektbiblioteket. Så hvis I finder ud af, at noget koster noget andet eller noget, så kan I altid gå ind og ændre det i projektbibliotek. Og siger update. Og vi skal lige vælge, nu har jeg flyttet biblioteket. Så lige gå ind og browse frem til biblioteket, hvor jeg nu har lagt det henne på tegneturen. Materiale. Og så hedder det her Sigma Update. Og så vælger jeg jeres projektbibliotek. Og siger OK. Og så kører jeg updaten. Og så bliver alt udskiftet med alle de informationer og priser og så videre, som ligger over i jeres projektbibliotek. Der findes også videoer på NewBM, som forklarer det lidt mere detaljer, men nu vil jeg lige give dig en overview over det. Nu har vi så kørt updaten, og du vil se, at I har fået priser på, I har fået ressourcer på, I har fået det hele sorteret i indtægtsmodulet, hvor der ligger forskellige sorteringer, blandt andet hvad der ligger i de forskellige andre priser, men også efter den enkelte. Vælger alle, så viser den jer de forskellige her. Og så det filter, den bruger til at eksportere til Microsoft Project, som ligger her. Og så får I simpelthen sorteret alle jeres komponenter hernede af. Og I kan selvfølgelig gå ind og vise et diagram og så videre og så videre. Men det her filter, det er det, I skal bruge, når I eksporterer til MS Project. Så det, jeg gør op nu her, det er at simpelthen sige starttid, siger file, overfør til MS Project. Og så vælger I indsigtsstrukturen, og så går I ind og bygger den samme struktur op her. Og det vil sige overskrift efter niveau 1, overskrift efter niveau 1, 2. Det er man desværre nødt til at gøre manuelt lige nu. Men i den nye her sum, så får man mulighed for at selv at gå ind og vælge den indsigtsvisning, som er defineret på forhånd. Niveau 4, niveau 5, og så skal man have den, der hedder DBK projekt. Sådan der. Og update. Og så ligger de enkelte elementer egentlig hernede af. Sorteret med den her. Og så trykker man egentlig OK. Og så eksporterer den til MS Project.
Det kunne jeg godt gøre, men jeg har lige lavet en lille forhånds, som også ligger i jeres mappe. Nu er det her jo bare et eksempel på, hvordan man kan gøre det. Det jeg har gjort her, det er, at sådan her ser det ud, når I har fået det ind. Nu er det her lavet baseret på alle. Det man skal være opmærksom på, det er, at I kan godt opdatere fra Sigma, når I har lavet jeres sammenhæng, men ikke hvis I begynder at flytte rundt på det. Så hvis I begynder at flytte rundt på det herinde, så kan I godt bruge det til Navisworks, men I kan ikke opdatere det fra Sigma. Okay? Så nu da jeg så har været og lavet min planlægning baseret på ressourcerne i Sigma og mængderne i Revit, så kan jeg så lukke den her ned, og så kan jeg simpelthen lukke Navisworks Manage eller Simulate op. Og det gør jeg nu. Og den måde, det fungerer inde på Navisworks, der vi har lavet nogle search sets, som gør, at I nemt og hurtigt kan søge efter de forskellige, for eksempel vinduer, eller roofs, eller floors, så I også kan tilknytte det manuelt til en tidsplan. Man har også mulighed for at lave en tidsplan i project, og så bare binde den sammen via et ID. Og den måde, det fungerer på, det er, at det første, vi gør, det er simpelthen at gå ind og sige, jamen, hvad skal det udføres? Det skal være construct. Vælger den øverste, vælger den nederste med shift, og trykker fill down. Okay? Så siger den simpelthen construct til alle de her elementer. Det er jo fint nok, det har jeg allerede gjort. Så skal vi have tilknyttet den her tidsplan, som lavet project, til de her elementer. Det er simpelthen bare Revit-modellen, jeg har åbnet som Revit-model, og loadet ind i Navisworks. Det jeg gør, det er, at jeg går på auto rule, og typisk vil sige, at ikke, nu har jeg sat op en gang, så husker den det, selvom jeg åbner en ny fil, men I skal simpelthen gå ind og så importere den her autoregel, som hedder Navisworks Sigma. Okay? Og så siger jeg bare apply rules, og så binder den via af det Sigma link her, binder den så alle komponenterne sammen med her, og så kan vi gå over simulate, og trykke simulate baseret på den her tidsplan. Nu er det jo selvfølgelig ikke et hus, men på den måde, så kan I ret hurtigt og effektivt få et overblik over jeres planlægning og begynde at arbejde med det her i Navisworks. Så det er sådan set det, der er i det, og hvis du har nogle spørgsmål, så er du selvfølgelig altid velkommen til at ringe til mig.